Og velkommen til den næste deltager i konkurrencen. Det er katalog nummer 1523. En 4-årig gammel Aalborg hingst, Lorenzo Bedste. Værsgo at vise hingsten i skridt. Aalborg hingsten her, Lorenzo Bedste, repræsenterer den renavlede del af racen, 100% Aalborg. Blod fører den efter Unions Big Ben, morfar Garant, ejet af Jan Larsen i Ruds Vedby, oprettet hos Therese og Per Dahl i Ringsted. Og værsgo at vise hingsten i drag. Tinker hingsten Statens Royal Conquest opnåede 163 point. Konkurrencen føres fortsat af den første deltager, Lipisaner hingsten Ferry Metallica med 165. Det er altså det, der skal slås, hvis man skal på en foreløbig førsteplads i konkurrencen. Dommerne må afgive karakterer for Aalborg hingstens type. 10. Og endelig for bevægelse. Jeg kan ikke se Ole Buks. Tak. 9, 10, 9, 9, 9 og 9. Fremføring. 9, 9, 9, 9, 9 og 9. Igen karakterer her fra den allerhøjeste ende af skalaen. Tak til Lorenzo Bedste og Jan Larsen. Det bliver spændende samtælling på podiet her. Velkommen til.